Nu skal vi have øl. Vi har rigtig glædet os, vi har smidt dem på køl. Nu skal vi have øl. 3 gutter og en kasse øl. Nu skal vi tylle. Glædelig 4. december, og velkommen tilbage til Ufiltrerets julekalender. Jeg føler, at vi har haft et rigtig godt run indtil videre. Ja. Nogle rigtig fede udfordringer, nogle rigtig fede aktiviteter også. Ikke så fed øl. Ølene har været middelmådige. Ja, vi har ramt midten. Jeg vil virkelig være ramt bunden, men okay. Jamen, jeg synes da egentlig bare, at vi skal have vores første øl. Ja. Det er en fed klokke. Det er klokken. Tusind tak. Tak, Nick. Please, jeg magter ikke flere mørke øl. Altså, jeg mener det. Kom nu lidt, we up. Ej, hvor lækkert. Ej, hvor lækkert. Kan man se på farven, hvad det er? Den er meget IPA-farvet. Det er lidt IPA-agtigt, det her. Det er faktisk lidt IPA. Det er en IPA, det kan jeg lugte. Nå. Ja, det kan man. Nå, okay. Ikke? Super. Jamen, skål derude. Skål. Jeg tror også bare, vi skåler på den, ikke også? Ja. Skål, og glædelig 4. december. Skål derude. Og skål til produktionen. Skål herovre. Ja, jeg gider ikke skål mere. Det er lige meget. Ej, det er bare forfriskende, at det er noget andet end mørk øl. Lidt kedelig IPA. Jeg synes, der er ikke meget gang i IPA'en. Det er jo lidt den kedelige del af en IPA, man nu kender. Du ved, det der, det bitre, men uden det friske af frugten. Jeg føler, jeg mangler lidt det der kick af appelsin. Den er virkelig bare... Det er en meget basic. En IPA-pilsner. Du ved, der sker ikke andet end øl, og det bitre. Vi trækker lige aktiviteten, inden jeg gætter. Jeg tror, jeg kunne gætte den her ned til punktet. Okay. Hvis du er det til at trække. Det var mig jo. Det er faktisk Nick with the motherfucking sticker. Jamen, Og det er dagens aktivitet, der bliver trukket nu. Ja. Vi har simpelthen en beerpong turnering foran os. Damn. Så, super. Vi rydder lige hurtigt bordet, så kommer vi tilbage lige om 2. Dagens aktivitet er beerpong turnering. Vi har alle 3 kopper hver, og vi skal ramme vores egne kopper. Reglerne er simple. Du kaster bolden på skift, og hver gang du rammer en af dine egne kopper, fjernes den. Først når alle dine egne kopper er ramt, er du i mål. Den der først rammer alle sine kopper, vinder dagens runde, og taberen får dagens adventspoint. Point er dårlige, men beerpong er smukt. Lad os se, hvem der kan ramme noget i dag. Fedt. Jamen, vi har fået sat op til vores aktivitet i dag. Bum. Jeg vil gerne starte med at skåle. Skål. Det skal man jo huske. Husk Det køkken. skal man huske. Skål til Jeg skal produktionen. have noget sigtevand, tænker jeg. Og skål derude. Det er svært ligesom før. Jamen, må man bounce? Må man... Bounce, men den tæller for 1. Den tæller kun for en. Ja. Og man er bøs, hvis man bouncer. Det her kommer til at tage rigtig lang tid. Det tæller. Det tæller vel, I guess. Let's go. Kom nu lidt. Rigtig god, Let's. Det var bare kast. Ej, fuck. Jeg prøver også at holde dig. Ej! Hvor er det vildt, mand. Fuck! Det var perfekt, tak. Fuck! Det er fandme køligt. Okay. Fuck, man. Det er Ej, skyd. Ja, for helvede. Så jeg siger, hvad jeg rammer nu. Okay. Det kunne have været køligt. Gobi! Kom nu lidt. Fuck, jeg håber seriøst, du misser, Nico. Nej, det der er ikke, mand. Det er fandme lige før, det er ringe, det der. Det er strafslurt. Yes! Ja, det var så mærkeligt at rejse sammen på den måde, men det var Meget dramatisk, men fedt. Det var virkelig fedt for det. Jeg har allerede på en landtag for den her. Ej, så rammer du den ikke. Det er kæft, det her var perfekt. Okay. Nu går det hen, der bliver spændende, kan jeg godt mærke. Altså, hvis Nico han taber den her, så står det jo 1-1 på challenges. Snaps i det. Skal jeg lige lukke lortet, eller hvad? Ja. Yes! Har vi gentleman med, skal jeg lige høre. Men har jeg mulighed for at få redemption? Hvem startede? Det synes jeg ikke. Det synes du ikke? Nej. Der er jo kun gentleman, hvis du Det er også helt fair. Det er også fint nok. Altså, så har vi 1-1. Kom nu lidt! I må meget gerne lige skrive ned i kommentaren, hvis I synes, der burde have været redemption her. Fordi det vil jeg mene. Gonna like min first try. Okay, vi får lige ryddet af, og så vender vi tilbage til det normale setup. Tak for kamp, gutter.
Det var Godt win i hvert fald. comeback of the Det century. var virkelig et godt comeback. Det var Det må jeg sgu erkende. Det var Ja, godt spillet. Hvad er final score i forhold til Advent? Det er vel 1-1-1? Ja. Nu har vi alle sammen et minuspoint, ja. Ja. Og det er fedt. Jeg synes, det er fedt. Det er intenst. Jeg tror, Nikolaj har en lille gave til os. Så længe jeg ikke taber. Jamen, jeg har en fun fact med. Og dagens fun fact, det er, at hanner hos søelefanter har en penis, der kan veje helt op til 25 kilo. Nå, for helvede. Det er altså... Jeg vidste ikke, at jeg var i familie med dem. Søelefanter. Jeg skal en tur til Randers Regnskov, det er helt sikkert. Oh. Det er Victors Per i bænk. Det var en god fun fact. Det er noget af en penis, må man sgu sige. Det er det altså. Det er en krabat. Ja. Men lad os ikke bruge for meget tid på det. Og lad os komme videre til vores udfordring. Nu skal vi slå endnu en gang om udfordringen. Jeg er den eneste, der ikke har fået en udfordring nu. Vi tager Og svært 7, tal. 9, 13. Det håber jeg heller ikke sker i dag. Så skal jeg lige starte med at slå? Tag den der fra. En 4. Respektabelt. Yes! Fuck. Nu skal jeg slå en 5'er eller en 6'er for ikke at tabe. Yes! Ja! Kom nu! Satans. Så vi sætter lige kagedåsen over til Nico her, uden at kigge. Jeg håber, det er en god en. Jeg håber virkelig, du får noget lort. Der står, at de næste 5 øl, vi skal drikke, skal deles op i et glas. Og så skal det bundes på dag 5. Altså, Den 8. december må det være, ikke? det må det være, ja. Den 8. december. Så de næste 5 øl, jeg skal have, der skal jeg lige have en lille chat over et andet glas. Nå, det er dig, der... Ej, for Og satan. så skal jeg blande dem alle sammen på episode, eller Det den må 8. være december. den 8. Ja. december, ja. Så starter vi lige ud med, at Nico han ligesom får det her dejlige cocktail, ikke? Hold kæft, hvor ulækkert. Fedt, jeg ikke skal lave den i dag, men hold kæft, jeg glæder mig ikke til den 8. Det bliver fremtiden, Nico. Prøv at tænke, hvis jeg får en udfordring mere end den 8. Det er vel ikke Det er faktisk en rigtig god dag. Og med Nikolajs rigtig fine udfordring, tror jeg bare lige, vi skåler. Lad os lige skåle på det. Og så drikker vi lige ud. Og så tænker jeg lige, vi skal også lige se, hvad det er for en øl, vi egentlig har smagt på i dag. Vi er jo sådan rimelig enige som udgangspunkt, faktisk. Ja, den er lidt kedelig. Det er en American Pale Ale. APA. This motherfucker. Med 5,8%. Ja, vi holder Hvilket os. er meget respektabelt i forhold til smag, synes jeg. Ja. Altså, Jeg vil- 5,8, det kan man så ikke sove på i forhold til, at den smager ikke ringe. Jeg vil give jer ret i, den mangler smag. Men for 5,8%, den havde jeg sgu taget hver dag. Værdi for Ja, værdi for smag. mængden. Ja. Jeg vil sige, at den bedre end en pilsner. Det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Men det er også... Det er simpelthen fordi, den er så kedelig. Der sker ikke rigtig noget på smagsfronten. Det er ikke... Hvis jeg skulle komme med, det er måske mere en personlig vurdering, men det føler jeg, at det skal vi have. Ja. Den er selvfølgelig bedre end den, vi fik i går. 100%. Det er ikke til diskussion. Jeg vil dog ikke sige, at den var bedre end den første mørke øl, vi fik. Nej. Den ligger på nummer 2 nu, eller på nummer 1 nu. På Nabbit, ja. Og jeg vil faktisk også sige, at den er en lille smule bedre end pilsneren. Okay, lad mig lige stille det op sådan her. Hvis du sætter dig ned på en bar, og du får 1 liter af det her, kontra 1 liter pilsner, hvilken vil du være gladest for at drikke? Jeg vil have nemmere ved at drikke en pilsner. Ja. Men det er jo ikke et spørgsmål. Smagsmæssigt. Jeg vil nyde end den her mere, tror jeg. Jeg vil sige, der sker så lidt, at en pilsner har næsten mere dybde end den her. Det er ikke synes fordi, jeg der sker ikke noget på paletten. Den er bitter for at være bitter. Den er bitter for at være en IPA. Den skal faktisk hele vejen til Indien for hvad? Det skal også lige siges, at vi er på ingen måde ølentusiaster. Vi elsker bare at drikke os ned. Og det er simpelthen det, vi vurderer ud for. Og med det, når det er sagt, så føler jeg, at der er flere stemme voteringer om, at det er en tredjeplads, den ender på. Ja. Det er helt fair. Jeg føler, at det er okay. Meget Men, imponeret over, at den her ligger nummer 1. Tæt på, at det har været en anden plads. Det vil jeg give dig Ja, fuldstændig. meget enig. Meget enig. Men en fin tredjeplads. Rigtig stor, fin Nice. Ja. Godt. Jamen, så langt, så godt. Tak for i dag. Du må meget gerne skrive i kommentaren, om det var unfair, jeg vandt, og at Nikolaj ikke fik sit redemption. Derudover, så synes jeg, det var en skøn dag. Vi glæder os til at se jer i morgen. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at I lige liker, måske subscriber også endda, hvis det er en rigtig god dag. Og så ses vi fandme i morgen til endnu en dag med flere øl. Yes.